Det her, det er Henriks Ranger. Desværre hænger lidt med mulen her foran, den har været et eller andet. Den har fået nogle fede dioder, det her Nighthawk lygtesæt på taget, og så de fede dæk, de her ST Rocket dæk, de passer ret godt til Rangeren og stedet, for der er i hvert fald masser af greb på asfalt. Jeg ved ikke, om det er det, der tog magten for Henrik, men galt er det i hvert fald gået, så vi skal lige have monteret et par option parts på den her Ranger. Så lad mig vise jer, hvordan I gør det, at I kommer lige med herover en gang først, og så zoomer vi lige ind på Ranger, den står her. Jeg tror lige, jeg smider den op på sådan en lille holder, sådan der. Lad os komme til den og få skiftet de her dele. Lad os lige nævne det her Nighthawk-sæt først. Det er faktisk et ret fedt sæt, hvor man har lige sådan en lille mellemstik, man kommer mellem batteri og bil, og så får lyssættet for strøm derfra, så det ser ret fedt ud. Nå, den er knækket hernede i de her holdere til bærearmen. Heldigvis ser det ud som om bærearmen og den her H014-split har overlevet, så det er egentlig kun de her holdere, som holder den her H014-split, som skal skiftes. Så lad os få gjort det, og der findes to muligheder. Enten kan man gå standard plastik, som er det, bilen er født med. De ser sådan her ud. Eller også, så kan man hoppe på dem her 6588-H003, så man lidt snille lige kan montere bilen. De er alu og holder lidt bedre. Det kan være, der noget andet, der knækker, hvis det er sådan, man knalder den ind i landet med fuld speed igen. Men det er i hvert fald ikke det samme. Der skal dø, hvis det er sådan, man er uheldig at banke den ind i et eller andet. Jeg tager lige den her split ud for nemhedens skyld. Og lad os lige tage hele den forreste gearbox af, for det er faktisk det, der skal til for at montere de her to aludæmser. Jeg tror, vi går upgrade vejen, når vi nu lige vil skille det ad. Så det jeg gør, jeg løsner lige de to skruer, som sidder over styretøjet, og dem lægger jeg nemlig lige hen for sig selv, fordi de er lidt anderledes end de andre skruer i bilen. De er nemlig med maskingevind, sådan en fin maskingevind. Så dem skal man lige lægge hen et sted, hvor man ikke får byttet rundt på dem. Så løsner de to skruer her foran styretøjet. Og det kan man se, det er med sådan noget grov plastikgevind, så dem ligger lige et andet sted. Så vender lige bilen om en gang. Der var foden lige ved at følge med, så den ligger altså lige lidt til side. Og løfter skruerne, jeg kan se, ikke helt af standardskruerne, så den har været skruet lidt på før her, men det gør ikke så meget. Jeg gemmer bare lige herover sådan der. Og så burde jeg egentlig kunne tage hele gearboxen, den forreste gearbox af bilen. Jeg har jo løsnet de to skruer her, de to skruer der, og de fire skruer her nedenunder. Jeg tror lige, at jeg tager kofangeren af, også bare for nemhedens skyld. Der kan se, der var faktisk et par skruer, der byttede rundt, så den har været skildladet før. Det er nu også ligegyldigt. Nå, nu fik jeg lige skruet kofangeren af, så kan jeg lige løfte lidt op i den forreste, holder over styretøjet, og så kan man egentlig lige række hele styretøjet, eller hele gearboxen af, mens man lige popper de her styrestinger af kuglehovedet. Jeg tror lige, at jeg gør det med en lille spidstang her, så kan man lige pop dem af. De sidder lige lidt dumt her. Af med dig. Sådan der. Og det samme over den anden side. Ej, der tror jeg sgu lige, at jeg tager den her. Det er lidt nemmere. Sådan her. Så kan jeg lige stille den her bil lidt til side, fordi at vi skal ind have skiftet den her. Og jeg kan ikke engang huske, om der er en udfræsning i bunden af alle chassierne, men der er ikke på Rangeren, så derfor skal vi lige lave en lille modifikation, når vi monterer den her aludel her bagved. Og derfor skruer jeg lige de tre skruer, som holder den bagerste holder, og de to forreste, som holder to lange skruer, som holder den forreste holder, sådan der. Så nu har jeg de her to holder, som holder bærearmene. Så jeg kan lige vippe det hele op her, har I gearkassen set fra undersiden, og af med de her to holder, ikke? Sådan der. Ude foran på Ranger-bunden og Rocket-bunden, der er sådan en lille hul, der er fræst ned i bundpladen, så man kan få den her lille tab monteret ordentligt ned i, sådan der. Det er der svært ikke henne bag i, så derfor er det nødvendigt lige at lave en lille modifikation på den her lille del, som vi skal bruge. Og det er altså ikke noget slemt. Man tager bare en helt almindelig skævebider eller spidstang, og så nipper man lige den her lille. Ja, der er faktisk to af de her aludele. Og den ene har, man kan sige, den har sådan et par ører og en lang stus, og den anden er sådan en, den har ikke de her ører, men den har sådan en lille udbuling og en kort stus. Og vi tager den her med den lille korte stus, og så klipper vi simpelthen bare lige den her stus af. Så jeg tager bare lige en, i det her tilfælde en skævebider, eller en spidstang, man kunne også tage en skævebider, og så lige napper den her stus af, sådan at der er så lidt på som muligt. Sådan der. Yes.
Og hvis man har en dremel eller noget andet til lige at skære med, så er det endnu bedre. Men jeg sørger lige for at tage så meget af, som jeg lige kan nappe med den her spidstang. Det er et værktøj, som de fleste har i hånden, når man skal skrue fjernstøbil. Sådan er, så har jeg lige nappet så meget af som muligt. Og så kan jeg gøre det, at jeg lige vender den om, så den peger opad. Så der, hvor stussen sad en gang, det peger så opad den forreste del af gearboxen. Sådan der. Og den bagerste del, der tager jeg her med den lange stus og klipper den af ligeledes. Sådan der. Og så kan vi lige tage at dreje det hele af. Sådan der, så knækker den nemlig lige så fint af, så kan den sidde her bagpå. Og så er det hele plan undersænket, som det skal, så der er ikke noget, der kommer til at være i vejen. Så jeg spænder lige de her holder fast igen. Sådan, der skal lige have tre skruer, den bæreste. Og det man lige kan se, det var, da jeg skruede, da jeg nappede den her lille stus af. Så gør det, at den faktisk kan være her for gearkassen, eller så har stussen faktisk stukket ned under den gearkasse her. Det er en meget lækker lille upgrade at lave med den her aludel, så det er værd lige at klippe af. Så skal jeg bare lige have bærearme og trækaksler sat på plads. Sådan der, jeg skal lige have trækakslerne fanget ude i outdrive med hjulene og bærearmen ind på plads. Og det samme i den anden side, fanget trækakslerne ude i hjulet, sådan der, og bærearmen ind på plads. Sådan der, så kan jeg tage den forreste holder, og det var den, jeg lige skulle vende på hovedet, og skrue de lange skruer i. Der er godt nok plads til undersinkede skruer her, men det gør ikke så meget. Jeg bruger bare de lange normale skruer til at skrue fast ude i siden. Sådan der, sådan der, og så kan jeg lige komme H014 og de her stålspillere i til at holde de her bærearme. Sådan der. Jeg stak trækaksen lige af den anden side på plads med dig. Det er altså lidt fiddelarbejde, det er sådan et 3D-puslespil. Man skal lige have det hele til at falde på plads i en bevægelse. Sådan der, og sådan der, og på med bærearmen, og så skal vi have den her H014. Få den på plads. Kom så ind med dig. Sådan der, så sidder det hele som det skal hernede, ikke? Så jeg har hele den forreste gearkasse. Så jeg har to en i den, som er beregnet til bagenden og monteret foran, for den flugter pænt med her. Vendt den på hovedet. Det gør ikke noget, man skruer de her skruer ned, hvor det er undersinket. Og den anden, hvor jeg lige nappede den her stus af, og så har smidt de tre undersinkede skruer i her. På den måde kan man faktisk bruge de her aludele på Rangeren, så man er sikker på, at man har et lidt stærkere, lidt højere brudpunkt, eller et sted, den knækker, hvis man skulle være heldig at ramme et eller andet. Det fungerer ret godt lige at gøre det på den her måde. Så er det altså også bare lidt fedt at bygge tingene om, så det passer til ens bil. Så skal jeg bare lige have den fanget hernede i den midterste trækaksel, det var den der. Og så skal jeg have skruet hele den forreste gearkasse på plads igen. Den får lige de fire skruer i bunden. Sådan der. Det er altid lidt federe, så den lige at få tingene til at passe, tilpasse ruder og rode med, ikke? Det her, man vil lige finde, så kan jeg lige klippe den her af, og så vende den på hovedet der. Så spiller det, så får man lige et par fede aludele i stedet for standard plastikdelene. Det holder, synes jeg. Det er meget fedt. Sådan der, og så skal jeg lige have hug. Der var jeg lige lidt for hurtigt med de to forreste skruer her, da. For jeg skal lige have kofangeren ind på plads først. Sådan der, selvfølgelig. Yes, og den anden. Og så skal jeg lige have de to forreste skruer til kofangeren, den ene sidder i nu. Sådan der, og sådan der, og de to bagerste skruer her lige bag tårnet. Det var dem med plastikgevind, eller det grove, grove gevind. Og de to med fingevind, altså metalgevind, de skal sidde her lige ovenover styretøjet. Nu skal jeg lige have den her skrue, så den stikker af på plads igen. Sådan der, og de to med maskingevind henover der, og der, så mangler jeg kun lige at klemme de her styre. Sporstinger eller styrestinger på plads, så den kommer lige sådan der, og så får den lige med spidstangen bliver klemt ned over det her kuglehoved i den ene side, sådan der, og så mangler jeg bare lige i den anden side, og så har Henriks Ranger nu fået et par rigtig fede alu upgrades til at holde bærmene foran, så jeg håber lidt at den bliver holdt væk fra kantstenen. Det kan være det der ødelægger det, men så håber jeg også det har lidt bling effekt, at han får lidt ud af det også. Sådan der. På med karossen. Så er den her Ranger good to go igen.